Jeg hedder Nomi Mortensen, jeg kommer fra Svømmedum Frem. Vi arbejder med at omstrukturere vores hold, så vi de forskellige aktiviteter, vi har i løbet af en uge, at man der kan tilvælge, hvorfor nogle aktiviteter man vil deltage i, så man ikke bare kan deltage på et udspringshold om onsdagen kl. 8, men man kan deltage flere gange om ugen, og man kan selv vælge, hvornår man vil gå til sporten, og hvilken del af sporten man gerne vil arbejde med.